Som lovede en lille demo omkring, hvad der sker her i filteret og op i akvariet. Her starter vi selvfølgelig ved pumpen, som kører op i akvariet, som står midt i her. Så står der 2 varmelemmer, hvor der sidder en lille føler heroppe bagved på bagvæggen, hvid, som måler, hvor varmt vandet er. Det går op i den der hvide ting, som så har sat vand på, eller undskyld, har sat varmen, og den tænder og slukker jo varmelæmmeren efter temperatursbehov. Vandet kommer inden fra siden her, derindfra, og der kommer igennem sådan en dobbelt glasplade, hvor det så kommer ud hernede i bunden. Her ligger så 2 strømpebukser fyldt med symbiont, som også er et godt filtermateriale. Her kan vi se, hvor overløbet er. Overløbet er selvfølgelig i toppen, vandoverfladen her. Det sørger for at tage alt vand, og det står nogle gange skummer og bliver lavet sådan en olielag op, når vandet står for lang tid. Det kan man så tage, når man fylder i her. Og her kan man så tømme alt slammen fra bunden af bare som pumpehuset, så man altid har det pænt hernede. Det vil gøre ved åben håndtaget der. Der fortsætter vandet ud her, ud i en lille vandlås, som man altid har. Den fortsætter ud, så vi ikke har lugt og dyr ind den vej. Fortsætter ud igennem væggen der. Ja, men når vandet kommer ned fra pumpen der i midten, så kommer den selvfølgelig op her. Løber ind der, løber ned der, og op her i akvariet. Kommer op herovre med filtersvampen. Filtersvampen er sat på for at, når den starter op og tænder og slukker, hvis den skal gøre det, at den ikke lige springer ind. Og skal man sige, spuler hele toppen af akvariet. Så kommer vandet ud. Så fiser vandet jo igennem systemet. Herover i en opsamlet overløb. Og her er der så 2 overløbsrør, som er lukket, så det ikke står og klukrer. Så de er lukket med sådan et, som man kan se, at de borer en lille smule ned, og så er der lavet et lille hul heroppe i toppen til luft ind. Så et lille kamp på for at holde fisken ude. Der fiser vandet jo så ned igennem og kommer ind her under akvariet og fordelt i 2 rør, der opsætter opfra, så egentlig hver ende filter, så vi får det fordelt mest muligt. Her er det så fyldt med bioballs hele vejen hen. Hele vejen derhen til den mur. Så der er rigtig mange bioballs, som også kan se, der er et stort filter. Hen til muren her, der er det bare en pille sådan set, og den tager vi herhen igen. Herover er teknikken, det er de computer til lyset, dem laver jeg lige en video om bagefter. Udover det har vi de der 2 vortex. Her har vi den, der kører som slave. Den kører så anti-sync nu, som kan ses på den orange. Den kan så også til at køre ved at trykke på mode, kan man sætte den til at køre synkron med motherpumpen, som er herover. Den sætter man så på de ønskede programmer, man nu vil have. Lige nu kører jeg sådan et blandet program, hvor den laver sådan nogle chok-start, hvor man så kører sådan i forskellige tempoer, skifter forskellige, og så kører den op i sådan nogle bløde bevægelser, hvor den så har fuld kraft på filteret, eller på flowpumpen. Så du også kan se og høre, men det giver et rigtig godt flow i vandet, du kan også se, hvor flot den får overfladen til at bevæge sig. Og ikke mindst bunden, men det er svært at se uden lys lige pt. Men den trækker simpelthen luft, eller skidt og sådan noget hen over bunden, fordi den har simpelthen sådan flot undertag i vandet. Så. Men det var i hvert fald lige omkring, hvordan opbygningen er, og så kan jeg lige smide en video på, omkring lyset, det har jeg lige taget af og smider det på.